I Danmark plejer vi at fejre nytår en uge efter juleaften. Men sådan er det ikke for alle. Det kurdiske nytår, eller Nyrøs, som det hedder, fejres den 21. marts. Nyrøs, som betyder ny dag, er en fest, der betyder meget for kurdere i Danmark. Derfor har den kurdiske forening i Jylland forberedt en stor fest i Horsens. En fest med masser af sang og dans. Dilu Duhan er en berømt kurdisk sanger, der er blevet inviteret til at synge ved festen. Han er mest kendt for sine traditionelle sange og ved, hvordan man får folk ud på dansegulvet. از بخیراتنا کانال ای تی وی او یالدکم سپاس یواتکم گو ایرو حاضر بونا به ملت کورد را دروژا جشن وادا سرسالا کوردایا اجی وکو دنگویجه کیج روژا وای کوردستانی تولی ملت خو بوما کوم کار من شبکا به کیف خوشی درباس بکن و از آزادی جملت کورد را دخوازم و جهل ملت خیرخواز جبو آزادی و جبو ما فی مروفا سپاس جبو بس. Yeah!
De fleste kurdere er glade for Newroz. I dag er der Newroz, og det er kommet for at støtte. Hvad betyder Newroz for dig? Newroz, det er noget, der går utallige år tilbage, og min befolkning, som var undertrykte. Og det kan man sammenligne med kurderne i dag, og det vil jeg gerne støtte, at vi skal komme væk fra den her undertrykthed. Hvad ønsker du til kurder i fremtiden? At vi får vores eget land igen, og vi får mange flere rettigheder, end vi har den dag i dag. For det betyder meget for dem at holde fast i de gamle traditioner. Det minder dem om deres gamle land. Hvad betyder Newroz for dig? Jamen Newroz, det betyder en dag. Altså det betyder ligesom, at jeg ved, at et eller andet sted, der har vi Kurdistan. Og, ja. Hvad ønsker du til kurder i fremtiden? Jamen jeg ønsker selvfølgelig, at vi får det selvstændige land, vi har kæmpet for. Og så håber jeg, at der bliver frihed, så alle kan med hinanden. Og ja. Megri hestran mercine, daykamın canı.